Hej og hjertelig velkommen til vores podcast. Dejligt, at du er med i dag igen. Hej også fra mig. I denne podcast lærer du dansk med ægte hverdagssamtaler. Jeg er Mikkel. Og jeg er Sofie. I dag taler vi om følelser. Følelser er altid der, men det er ikke altid let at tale om dem. Ja, især på et andet sprog er det ofte svært. Derfor viser vi dig i dag, hvordan du taler om følelser på dansk. Så kan andre virkelig forstå, hvordan du har det. Vi giver dig enkle ord, nyttige vendinger og praktiske tips. Så kan du tale med venner, familie eller andre mennesker om dine følelser. Og jeg vil være helt ærlig. At tale om følelser på dansk kan være virkelig svært. Jeg kender det godt fra egen erfaring. Virkelig? Hvorfor præcis? Jeg har en dansk kæreste. I starten var mit dansk OK til hverdagen. Jeg kunne tale om arbejde, planer eller mad. Men så snart det handlede om følelser, blev det svært. Hvad var svært? I bestemte situationer vidste jeg præcist, hvad jeg følte, men ikke hvordan jeg skulle sige det på dansk. For eksempel når jeg var ked af det eller usikker, eller når noget irriterede mig, men jeg ikke ville såre nogen. Det kan jeg godt forestille mig. Så mangler de rigtige ord pludselig. Præcis. Og det er et meget typisk problem. Man føler noget tydeligt, men ordene mangler. Og så siger man enten ingenting eller noget, som ikke helt passer. Præcis. Og netop derfor laver vi denne episode. Så det ikke sker for dig. I dag giver vi dig de ord og vendinger, jeg dengang savnede. Altså ord, der gør det let og ærligt at udtrykke følelser. Mikkel, hvilke ord kan vores seere bruge for at beskrive deres følelser? Mikkel, hvilke ord kan vores seere bruge for at beskrive deres følelser? Et rigtig godt spørgsmål. Vi starter bedst med enkle og hyppige ord. Ord, du kan bruge hver dag. Altså ikke for kompliceret. Præcis. For eksempel ordet glad. Glad betyder, at du har det godt og føler glæde. Som når man har en dejlig dag eller får gode nyheder. Rigtigt, men hvornår var du sidst rigtig glad? Faktisk i dag. Og det overrasker mig lidt, fordi det ikke var en særlig dag. Det lyder spændende. Hvad gjorde dig glad i dag? Min helt normale daglige rutine. Den giver mig struktur og ro, og det gør mig glad. Kan du forklare det lidt? Ja. For eksempel min morgen. Jeg står op uden hast. Jeg drikker stille en kaffe og kigger ikke straks på mobilen. Det gør mig glad, fordi mit hoved forbliver roligt. Altså ingen stress lige efter du står op. Præcis. Derefter går jeg en lille tur. Jeg går langsomt og lytter til musik eller bare omgivelserne. Det gør mig glad, fordi jeg føler mig fri. Det lyder som en god start på dagen. Ja, og når jeg så arbejder eller studerer, gør jeg ikke alt på én gang. Jeg fokuserer på én ting. Det gør mig glad, fordi jeg ikke føler mig overbelastet. Ordet overbelastet passer godt her. Ja, før ville jeg gøre alt på én gang og blev hurtigt stresset. Nu planlægger jeg dagen enklere, og det gør mig gladere. Og ligesom hvordan fortsætter din dag? I frokostpausen spiser jeg noget lille og går kort udenfor. Frisk luft gør mig altid glad, selvom det kun er 10 minutter. Det er mange små ting. Præcis. Og om eftermiddagen tager jeg bevidst små pauser. Når jeg mærker, at jeg er træt, rejser jeg mig eller drikker te. Det gør mig glad, fordi jeg lytter til min krop. Det er altså et vigtigt punkt. Mange lytter ikke til sig selv. Om aftenen laver jeg så noget, jeg synes er sjovt. Jeg læser, ringer til en veninde eller ser en serie. Det gør mig glad, fordi jeg kan slappe af. Det er et rigtig godt eksempel på, hvordan man kan beskrive glæde på dansk. Du sagde ikke kun, jeg er glad, men forklarede også hvorfor. Netop det er vigtigt, når man lærer dansk.
At være glad kan betyde mange ting. Man kan være glad, fordi man er rolig, har tid eller føler sig tilpas. Når I lærer at beskrive sådanne små situationer, lærer I automatisk mere dansk. I bruger enkle ord og forbinder dem med jeres hverdag. Så bliver sproget levende og personligt. Vi har nu talt meget om, hvordan man beskriver at være glad på dansk. Ja, og jeg har lagt mærke til, at glæde ofte består af mange små ting. Præcis. Men følelser er ikke altid positive. Det er rigtigt. Nogle gange føler man sig også ked af det. Og det er lige så normalt. At være ked af det er en del af livet. Men det er ofte endnu sværere at tale om det. Især på et andet sprog. Mange ved ikke til, hvordan de skal sige, at de er kede af det på dansk. Eller de siger kun, jeg har det ikke godt. Præcis. Det er ikke forkert, men man kan sige det mere præcist. Ked af det betyder for eksempel, at man savner noget, eller at noget ikke gik, som man ønskede, Eller at man føler sig alene eller skuffet. og også disse følelser må man udtrykke. På dansk kan man for eksempel sige, jeg er ked af det, eller jeg har det ikke så godt lige nu. Før vi går videre til den næste følelse, vil vi dele noget kort med jer. Når I lytter nu, så tænk kort, hvilken følelse havde I i dag? Måske var I glade, måske trætte, eller måske også lidt stressede. Hvis I vil, så skriv det gerne i kommentarerne. Det er en god øvelse til at sætte navn på følelser på dansk. Og det hjælper jer med at bruge ordene aktivt. Kan I lide denne episode og hjælper den jer med dansk, så giv gerne et like. Så kan vi se, hvilke emner, der er interessante for jer. Og hvis I abonnerer på podcasten, går I ikke glip af nye afsnit. Vi vil også gerne vide, hvad der ellers interesserer jer. Hvilke emner skal vi tale om næste gang? Følelser, hverdagssituationer eller måske samtaler på arbejdet. Skriv jeres idéer i kommentarerne. Vi kigger på dem og tager dem med til kommende afsnit. Så Sofie, hvordan føler du dig lige nu? Lige nu føler jeg mig koncentreret og lidt nysgerrig. Nysgerrig er en god følelse. Og hvorfor er du nysgerrig? Jeg er nysgerrig, fordi jeg i dag vil lære mange nye ord. Rigtig godt. Jeg føler mig motiveret i dag. Motiveret er en positiv følelse. Jeg kan lide positive følelser. Hvilke andre positive følelser kender du? For eksempel glad, lykkelig eller spændt. Meget godt. Kan du sige en sætning med lykkelig? Ja, jeg er lykkelig, når jeg møder mine venner. Perfekt. Jeg er lykkelig, når jeg har god mad. Jeg også. Mad har meget med følelser at gøre. Det er rigtigt. Og hvad med stolthed? Jeg er stolt af min søster. Hun spiller meget godt guitar. Det er dejligt. Jeg er stolt af min danskklasse. Det kan du også være. Nu taler vi om svære følelser. Ja, negative følelser er også vigtige. Ked af det kender vi allerede. Jeg er ked af det, når min ferie slutter. Ja, det kender jeg også. Og så er der vrede. Vred. Hvornår er du vred? Jeg bliver vred, når nogen kommer for sent. Og du? Jeg bliver vred, når min internetforbindelse er meget langsom. Og Det er virkelig frustrerende. frustreret er også en følelse. Præcis. Jeg bliver frustreret, når jeg ikke forstår noget. Jeg bliver frustreret, når jeg ikke kan løse et puslespil. Det er et godt eksempel. Og hvordan føler du dig før en prøve? Før en prøve, det er jeg altid meget nervøs. Nervøs er typisk. Mit hjerte banker hurtigt, og jeg kan ikke sidde stille. Så er du urolig. Præcis, urolig. Det sker for mange mennesker. Lad os tale lidt om overraskelser. Overrasket. Jeg bliver overrasket, når jeg møder en gammel ven. Eller når vejret pludselig skifter. Ja, i morges skinnede solen, og nu regner det. Først blev jeg meget overrasket, og nu er jeg lidt skuffet. Skuffet? Hvorfor er du skuffet? Jeg vil gå en tur i aften, men i det vejr nok ikke. Det forstår jeg godt.
Nogle gange må vi ændre vores planer. Ja, og så keder jeg mig også nogle gange. Kedsomhed er en typisk følelse. Man kan også sige, jeg keder mig. Præcis. Hvad gør du, når du keder dig? Så ser jeg videoer eller ringer til en ven. Gode idéer. Jeg gør nogle gange lejligheden ren. Virkelig? Synes du, det er sjovt at gøre rent? Ikke altid. Men bagefter føler jeg mig produktiv. Produktiv er sådan en interessant følelse. Jeg føler mig produktiv, når jeg færdiggør en opgaveliste. Det er en rigtig god følelse. Nu taler vi om kropslige følelser. For eksempel sult. Jeg er sulten. Det er en stærk følelse. Ja. Eller jeg er tørstig. Og nogle gange er jeg træt. Det har vi allerede nævnt. Præcis. Det modsatte af træt er vågen eller udhvilet. Jeg er vågen. Og jeg er udhvilet. I dag er jeg desværre ikke særlig udhvilet. Jeg er mere træt. Det er ikke så godt. Du har brug for mere søvn. Jeg ved det. Men om aftenen er jeg ofte meget vågen. Det er mit problem. Måske er du for aktiv om aftenen. Måske. Nogle gange er jeg meget aktiv om aftenen og bagefter helt udmattet. Udmattet er stærkere end træt. Præcis. Jeg er udmattet efter arbejde. Eller efter en meget lang dag. Føler du dig også nogle gange syg? Ja, nogle gange. Så føler jeg mig svag og har hovedpine. Jeg får nogle gange ondt i maven, når jeg spiser for meget is. Det er ikke en god idé. Du bør passe på dit helbred. Du har ret. Sundhed er meget vigtigt. Hvordan føler du dig egentlig i en stor menneskemængde? I en stor menneskemængde føler jeg mig nogle gange usikker. Det kan jeg godt forstå. Jeg har det på samme måde. Nogle gange føler jeg mig usikker, og nogle gange endda ensom. Man kan også føle sig ensom, selvom der er mange mennesker omkring en. Ja, det lyder måske mærkeligt, men det er helt normalt. Præcis. Det er ikke noget mærkeligt. I sådan øjeblikke hjælper det ofte at tale med nogen. Ja, det lyder måske mærkeligt, men det er helt normalt. Præcis. Det er ikke noget mærkeligt. I sådan øjeblikke hjælper det ofte at tale med nogen. Det har jeg også lært. I min familie var der en, der ikke havde det godt mentalt. Virkelig? Ja. Denne person var ofte meget ked af det eller meget træt, også uden en klar grund. Det kan være hårdt både for personen selv og for familien. Ja, det er rigtigt. I starten forstod vi det ikke rigtigt. Og Senere opdagede vi, at mental sundhed er lige så vigtig som fysisk sundhed. det er et meget vigtigt punkt. Denne person var ikke svag. Hun havde bare brug for støtte. Præcis. Hvis nogen har det dårligt mentalt, er det ikke en fejl. Og at tale om det hjælper ofte allerede lidt. Ja. At udtrykke følelser kan lette presset. For eksempel kan man sige, jeg har det ikke så godt lige nu. Man kan også sige, jeg føler mig ofte ked af det. Eller tom. Disse sætninger er enkle, men meget vigtige. Og man behøver ikke forklare alt. Nej. Nogle gange er det nok ærligt at sige også ikke, hvordan man har det. Og det er også meget vigtigt at lytte til nogen. Absolut. At lytte kan hjælpe rigtig meget. Jeg synes, det er godt, at vi også taler om sådanne følelser. Ja, de hører lige så meget til livet. Og det er godt at vide, at man ikke er alene med det. Præcis. Følelser, også svære følelser, må man have og udtrykke. Ja, det hjælper virkelig. Og hvordan føler du dig, når du er alene? For det meste føler jeg mig godt tilpas. Jeg føler mig godt tilpas, når jeg har tid for mig selv. Det er dejligt. Jeg føler mig også ofte godt tilpas, når jeg er alene. Men nogle gange føler jeg mig alligevel ensom. Ja, det sker. Så tænker jeg på mine venner eller kontakter dem. Det er en god idé. Nu taler vi om kærlighed. Kærlighed er en meget stærk følelse. Ja, jeg er forelsket. At være forelsket er en vidunderlig følelse. Man føler sig let og lykkelig. Absolut. Og hvad er
det modsatte af det. For eksempel, når man er meget ked af det. Man kan sige, mit hjerte er knust. Det lyder meget stærkt, men det er sandt. Er du bange for noget? Ja, jeg er bange for store hunde. Virkelig? Jeg er bange for høje bygninger. Så bliver jeg svimmel. Jeg bliver også svimmel, når jeg går op i et højt tårn. Jeg også. Så holder jeg altid fast. God idé. Hvordan føler du dig, når du begynder på noget nyt? Når jeg starter noget nyt, er jeg ofte spændt og samtidig bange. Det er en blanding af følelser. Præcis. Følelser er sjældent simple. Det er rigtigt. Nogle gange føler vi to ting på én gang. For eksempel, jeg er glad for, at jeg har ferie, men jeg savner mine kolleger. Ja, det er et godt eksempel. Savner du nogen lige nu? Jeg savner min familie. De bor langt væk. Det gør mig ondt. Det kan være trist. Ja, men vi ringer tit. Bagefter føler jeg mig igen mere glad. Hvordan føler du dig, når du hjælper andre mennesker? Så føler jeg mig nyttig og tilfreds. Tilfreds er en rolig, god følelse. Jeg er tilfreds efter en rolig dag. Og jeg er tilfreds, når jeg kan hjælpe en ven. Er du egentlig et tålmodigt menneske? Nogle gange ja, nogle gange nej. I køen i supermarkedet er jeg tit utålmodig. Jeg også. Det er svært at vente. Så bliver jeg hurtigt utålmodig. Og når du må vente, bliver du så også irriteret. Ja, helt sikkert. Især når jeg har travlt. At have travlt er virkelig ubehageligt. Ja, det er sandt. Lad os nu tale om gode minder. Hvordan føler du dig, når du tænker på din barndom? For det meste føler jeg mig vemodig. Vemodig, det er et interessant ord. Det betyder, at man føler sig både trist og glad. Præcis. Jeg tænker på gode dage og er lidt trist, fordi de er forbi. Det er meget smukt sagt. Jeg har det ofte på samme måde. Men vi kan også lave nye gode minder. Det er en god indstilling. Og hvordan føler du dig, når du får et kompliment? Et kompliment? Først bliver jeg overrasket, og så føler jeg mig smiret. Smiret er en varm, positiv følelse. Ja, og nogle gange er jeg også lidt genert. Genert? Det havde jeg ikke troet. Du taler jo her i podcasten. Det er rigtigt, men i starten var jeg meget genert. Nu føler jeg mig meget mere sikker. At være sikker er en god følelse. Tak. Og hvordan med dig? Føler du dig selvsikker? I nogle situationer ja, i andre ikke. Det er sådan for mange mennesker. Hvordan føler du dig, når du laver en fejl? Så føler jeg mig først flov eller forskrækket. Det er en svær følelse, men alle laver fejl. Præcis. Så prøver jeg at rette fejlen. Og bagefter føler du dig lettet. Ja. At være lettet er en meget god følelse. Føler du dig nogle gange jaloux? Ja, nogle gange. For eksempel når en ven opnår noget stort, og jeg ikke. Det er normalt. Jeg er også nogle gange misundelig. Jaloux og misundelig ligner hinanden meget. Ja, men så minder jeg mig om, at jeg også har mange gode ting i mit liv. Det er en god strategi. Så føler jeg mig mere tilfreds igen. Og hvordan har du det, når vejret er dårligt længe? Når det regner længe, så føler jeg mig ofte energiløs. At være energiløs, der er ikke rart. Det kender jeg godt. Så har jeg brug for musik og bevæger mig lidt i lejligheden. Det er en god idé. Bagefter har du igen mere energi. Ja, så føler jeg mig fuld af energi igen. Og hvad gør du i sådanne øjeblikke? Så drikker jeg te eller ser en glad film. Også godt. Det er vigtigt at lytte til vores følelser. Ja, følelser er som signaler. Præcis. Når jeg er stresset længe, ved jeg har brug for en pause. Og når jeg er trist længe, ved jeg bør tale med nogen. Perfekt. Du forstår det meget godt. Tak, det er et dejligt kompliment. Nu føler jeg mig værdsat. At være værdsat er en god følelse.
Før vi går videre, så vil jeg dele et vigtigt læringstip med jer. Ja, det passer rigtig godt til vores tema i dag. At tale om følelser er ikke kun godt for samtaler, men også rigtig godt for læring. Hvorfor egentlig? Vores hjerne lærer bedre, når noget er knyttet til følelser. Følelser hjælper os med at huske ting. Så vi lærer bedre, når vi føler noget, og ikke bare puker. Præcis. Når du lærer et ord og tænker på en rigtig situation, bliver det længere i hovedet. For eksempel ordet ked af det, hvis man virkelig har følt sig ked af det. Præcis. Eller glad, når du tænker på et dejligt øjeblik. Det føles meget mere ægte end en ordliste. Ja, derfor er det så hjælpsomt at tale om følelser, når man lærer et sprog. Man bruger ord, der virkelig betyder noget. Og man bruger dem i den rigtige sammenhæng, altså i ægte situationer. Det hjælper både med at forstå og med at tale. Et godt læringstip er derfor, forbind nye ord med dine egne følelser. For eksempel kan du spørge dig selv, hvornår var jeg sidst glad? Eller hvornår var jeg træt, stresset eller rolig? Så kan du sige en enkelt sætning på dansk. For eksempel, jeg er træt i dag. Eller jeg føler mig rolig lige nu. Ingen behøver at høre det. Du kan også bare sige det for dig selv. Præcis. Det vigtige er det, Sjaverne, at du forbinder dansk med dit eget liv. Så føles læring ikke tørt. Og du mærker, dansk hjælper dig med at udtrykke dig. Det motiverer mange elever mere end grammatikregler. Følelser er en naturlig del af vores hverdag. Og derfor er de en rigtig god nøgle til læring. Hvis du jævnligt tænker over dine følelser på dansk eller taler om dem, bliver dit dansk automatisk bedre. Skridt for skridt og helt uden pres. Præcis, og det er en af de bedste måder virkelig at lære et sprog. Og ærligt talt føler jeg mig nu også lidt udmattet efter så mange ord. Jeg også. Det var en lang samtale, men en rigtig god. Vi har i dag talt om mange forskellige følelser. Om positive følelser som glad eller tilfreds. Om negative følelser som ked af det eller stresset. Og også om mere komplekse følelser, der ikke altid er lette at forklare. For eksempel sociale følelser som jalousi eller ensomhed. Eller kropslige følelser som sult, træthed eller udmattelse. Jeg tror, at vores lyttere nu har et godt grundlag. Ja, de kan nu bedre sætte ord på deres følelser. Og det er ikke kun vigtigt for dansk, men også for livet. Når man kan sige, hvordan man har det, forstår andre en bedre. Præcis. Og man føler sig ofte også selv bedre forstået. Vi har i dag hørt mange nye ord. Måske er det godt at gentage nogle af de vigtigste langsomt. Rigtig god idé. Så kan I huske dem bedre. Vores første ord er tilfreds. Tilfreds er en rolig, behagelig følelse. Den er ikke så stærk som glad, men meget positiv. For eksempel, efter en rolig dag er jeg tilfreds. Eller, jeg er tilfreds, når jeg har lavet mine opgaver. Det næste ord er stresset. Man er stresset, når man har meget pres og lidt tid. For eksempel, jeg er stresset, når jeg har for mange aftaler. Så hjælper ofte en pause eller en kort gåtur. Et andet vigtigt ord er spændt. Spændt kan være noget positivt, men også betyde nervøsitet. For eksempel, jeg er spændt, fordi det er min fødselsdag i morgen. Eller, jeg er spændt før en prøve. Nu et meget enkelt, men vigtigt ord. Mæt. Mæt betyder, at man har spist nok. For eksempel, efter aftensmaden er jeg mæt. Og det sidste ord for i dag er udmattet. Udmattet er stærkere end træt. For eksempel, jeg er udmattet efter en lang arbejdsdag. Det var 5 vigtige ord. Tilfreds, stresset, spændt, mæt og udmattet. Prøv i denne uge at bruge mindst et af disse ord. I kan sige en sætning højt eller skrive den ned. Hvis I vil, så skriv jeres sætning i kommentarerne. Vi læser dem gerne og glæder os til jeres eksempler.
Og nu føler jeg mig efter al denne forklaring hverken sulten eller tørstig. Men tilfreds. Præcis. Jeg også. Og lidt spændt på næste afsnit. Før vi slutter, opsummerer vi kort. I dag handlede det om at tale om følelser på dansk. Fra enkle sætninger som, jeg er glad, Til mere præcise beskrivelser af følelser i hverdagen. Vi har også lært, at man kan have flere følelser på én gang. Og at det er helt normalt. Husk, I behøver ikke sige alt perfekt. Start småt og øv regelmæssigt. Og nu kommer dagens spørgsmål. Spørgsmålet er, hvad var din bedste følelse i denne uge, og hvorfor? Måske var du glad, stolt, lettet eller bare tilfreds. Skriv det gerne i kommentarerne, Det er ingen prøve og ingen lektie. men en samtale med os og andre elever. Mange tak, fordi I har øvet dansk med os i dag. I gør det virkelig godt. Hvis I kunne lide dette afsnit, giv gerne et like. Og abonner på kanalen, så I ikke går glip af nye afsnit. Næste uge taler vi igen om et nyt emne fra hverdagen. Indtil da, pas godt på jer selv. Og lyt til jeres følelser. Hej hej og på gensyn.